Wow, the old man. Look here, man. Head screen and like die squat. Okay, don't move, okay, don't move. Hunger, it's baggy. Oh my, watch the game. Yeah, don't know. Shit! Oof. Oh, the fella down, huh? Fucking sugar pad, man. Han har et eller andet Allahu Akbar. Åh, Allahu Akbar var lige siden af. Oh shit! Oh my god, jeg fik et chok. Fuck! Oh my god, piece of shit. Oh hey man. Oh hey man. Better. Fuck that eye man. Han kommer. Kom nu mand i for helvede. Du skal fucking jeg skal watch. Det bliver simpelthen nødt til. Hvor blev han af? Hvor fucking kom? Kom han. Kirsti, vi bliver nødt til at holde os sammen, mand. Jeg ved ikke, hvor du er. Du løber længere og længere væk fra mig. Han er altså på jagt, ham der. Ham der, han vil bare slås. Hvor er du henne? Ja, kig nu rundt, find den grønne pil. I stedet for at bare spørge, hvor jeg er henne. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke se, hvor der er. Jeg bliver beskudt, jo. Jesus, jeg kommer ned til dig. Au, au, jeg bliver skudt. Ja, så læg dig bag træet, brug Q. Er han ved bilen, eller hvad? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor han er. Han kommer nu, han kommer efter dig. Er han død? Nej. Hvad? Nej. Han sidder. Ja, han er ikke ude af bilen. Nej, han sidder inde i bilen endnu. Han ved, hvad han vil have. Det kom. Ja, nice. Fucking faggot, man. Fuck, det var en intens fight, det der. Fucking faggot, man. Han skal hvad havde han? AK og sådan noget. Garanteret for, at vi ikke har nogen nøgle til bilen. Fucking... Au, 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 au. Ah, kom. Du kan ikke køre for helvede. Jeg kører den anden vej, de står jo derovre. Du skal den anden vej. Drej til højre. Højre. Jeg kan ikke styre den. Drej nu til højre. Og helvede og knæk. Fuck, de kommer! Fuck, det kom ud! Stop! Kør bare i træ! Kør bare i træ! Au, bag en sten! Kør mig! Åh, de jagter dig, gyst! Åh, de kommer til det, gyst! Åh, Kirsti er død. Hashtag død, Kirsti. Nej, åh. For helvede, de jagtede også bare kaldet. Ej, jeg dør også nu. Døde du? Fede svin. Åh, fuck, der er en nederne, man. Fuck, jeg døde. Er der? Åh, fuck, jeg døde. Åh, de bækker fucker! Åh, det knækker! Døde du? Døde du? Det var dit ben, da du var... Har du skudt til shotgun? Oh, ja. Åh, jeg blev skudt igennem vinduet. Kom på, fuck, han kommer! Om på. Fuck, han kommer, fuck, han kommer. Fuck. Skud den ovenpå. Ind. Og så hold øje bare og camp dørene.
fuck. Bare blev en, bare camp. Au! Der er fucking to døre ved mig, så de kom ind to. Fuck, jeg døde. Et skud af shotgun, mand. Fils. Ej, jeg døde. Åh, oh, man kan ikke ramme dem. Døde du også? Ja. Fede svin. I'm reaching for my love, I see so far. So I said, look in. Oh my Jesus, take it again, sir. Where the signs are put to see you once again. Okay. Oj, jeg faldt ned igennem taget. Hey, man. Hey, man. Ses i morgen. Ses dernede, man.